og vi hjælper hinanden. Det er det, nisser og børn de gør. Vi hjælper hinanden. Ja, så vi driller og sørger for at lave en masse fis og ballade. Og I tror på os. Og på den måde, der har vi det alle sammen godt. Som sagt, vi mangler nissemagi, og det kan vi kun få ved at være omkring glade børn som jer. Altså, ja, lige om lidt. Så er I klar til at komme i lidt godt humør? Ja! Yeah! Godt. Hej med jer, nisser. Hej. Så er I altså rigtige? Lige så rigtige, som kleiner er dejlige. Må jeg godt være med til at komme i godt humør? Ja, selvfølgelig. Så kunne jeg virkelig godt have brug for nu. Okay, godt. Nu skal vi bruge et kæmpe grin. Er I klar? Okay, så kører jeg her. Hvad er det mest okay dyr i skoven? Det er i orden. Det er i orden. I orden. En hjort. En hjort. Ej, lad dem hjorte i skolen. Vi gør lige noget andet her. Kom op og sov alle sammen. Ja, sådan. Nu bliver det sjovt. For I skal nemlig bare gøre fuldstændig det samme som mig. Er I klar? Babu, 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 babu. Julius, hvad laver du her? Julius, hvad laver du her? Hvad tror I, jeg laver her? Jamen, jeg ved det ikke. Jeg har ikke nogen. Jeg har brudt nisseloven. Jeg har gjort jer synlige over for mennesker, og det er komplet ulovligt. Men det bliver vi jo nødt til, Julius. Sig mig, det er en flok papegøjer, dem her. Hvad? Nej, jeg har bare bedt dem om at gøre alt, hvad jeg gør. Okay, børn. Lejen er slut. Vi skal lige snakke med Julius Babu. Jeg venter på en rigtig god forklaring. Nu skal du høre, Julius. Vi har ikke særlig meget nissemagi tilbage. Og den eneste måde, vi kan få nissemagi, er ved at være sammen med glade børn og dyr. Og ingen af dem er herude i sol længere. Og hvorfor er de i den lede julestjerne, ikke det? Jeg er blevet kidnappet, og så var der det med gisselærer, og hun er mega ond mod dyrene, og hun er mega ond mod børnene. Nu tror jeg lige, vi klapper Rudolf her og slapper lidt af, lille Sofus. Forfra og meget langsommere. Åh, men det kan vi jo ikke, Julius! Det har vi ikke tid til! Åh, stol nu på os! Stol på jer? Åh, nej. Nej! Ikke hende! Det gør jeg usynlig, og kom så med mig! Vi har næsten ikke noget nissemagi tilbage, og hvis vi bruger det sidste på at gøre os usynlige, så kan vi måske ikke... Bare gør det, jeg siger! Hvad sker der, Signe? Du skal ikke bruge din tid sammen med alle de her forfærdelige børn! Jeg bad dig om at lave fælder! Nissefælder! Gør det, eller du er fyret! Ved du hvad, Gisela? Det behøver du slet ikke. Du behøver ikke at fyre mig! For jeg siger op. Kom så, unger. Nå. Så må jeg jo bare lave de fælder selv. Jeg er heller ikke til at få gode folk nu om stunder. Den kvinde, lige mødte, er slet ikke et menneske. Det kommer ikke bag på mig. Men måske kommer det bag på dig, at hun er en ånd. Julens onde ånd. Hun har hæret verden i mange hundrede år. Men i nissernes efterretningstjeneste har vi ikke hørt fra hende de sidste 500-600 år. Vi troede, hun var forsvundet. Men det er hun ikke. Gisela von Kankenstadt er tilbage. Og med fuld power desværre. Åh nej, altså hvad gør vi? Der er desværre ikke noget at gøre. Hende kan ingen besejre. I to pakker straks jeres ting, og så skal vi have jer ud af fra en fart. I skal evakueres. Det er slut med nisser i Odense Zoo. Vi er Sofus og Sofie. Vi er nisser 7.